Hej sammen, Mathis Minholm her. Velkommen til endnu en episode af julekalender. Jeg lige startet i fodbold. Hurra, fodbold mode. Igen ligesom i går. Hurra. Kom så. Er der overhovedet nogen røde herinde? Jeg ved det ikke. Det kender vi til det. Ja, det er der. Der er lige blevet scoret. Vi fører 1-0. Hvor er det gode afleveringer, jeg laver der. Jeg kører afleveringsstilen. Stop det svin. Ad ham. Kom så. Så er der fucking reklame. Ja. Yeah. Okay, gør det nu. Wow. Fuck mig. Jeg skulle lige i gang med fucking spille. Okay. Ja, gør det ud. Ja. Ja. Okay. Ja, fedt. Ja. Ja, okay, ja. Fedt nok, ja. Totalt, ja. Totalt meget. Ja, for fanden. Okay. Vi er tilbage. Vi kommer tilbage lige, når vi scorer til 4-1. Så er jeg fandme klar til at tage bolden. Surapa. Ja! Vi vandt. Fuck, får jeg wooden chest til dem? Skår 4 mål i soccer mode. Nu er jeg tjekker. Det er mig. Orker vi ikke nu. Tag bare nogle kamp i fodbold. Vi er bagud 2-0. Skal vi gøre det klart, det går nu? Oh. Ej, hvor er jeg god. Skills med Niels. 3-0. Fuck. Hvor er den engang? Sådan der. Forsvar. Forsvar. Det var vel bedre. Endnu en reklame. Der var sort skærm. Ja, hvad er det? Fuck den her reklame, fuck op. Fuck mig, om jeg overgår det der.
Okay. Ses i morgen. Prøv at fucking klem. Højst sandsynligt det samme, jeg kommer til at gøre i morgen. Ses. Hej hej.